Okay, jeg vil vise jer, hvordan man finder 3 medianer i en trekant. Så først åbner du GeoGebra. Derefter går du op i vis og trykker gitter. Og derefter det samme med bare trykker aks. Så konstruerer du en trekant. Og det gør jeg 3,1. Derefter så tager du det her værktøj, som ligger der normalt efter den her. Trykker på den her lille pil, og tager midtpunkt eller centrum. Og trykker på en linje, eller på alle linjerne. En gang kun. Det er det samme fra et punkt. Altså en af de her punkter, en af trekantens punkter. Og så tager vi og går lige over for den. Det er en median. Det er en median. Og det er en median. Og så har du de 3 punkter. Eller de 3 medianer. Hvad du så skal gøre for at finde, hvad der er lige i midten af den her trekant, er her, hvor de 3 mødes, kommer til den trekant. Og der er det fuldstændig midten af den trekant. Okay, nu er jeg forklaret noget om de små trekanter inde i den store trekant. Vi har alle sammen det lige stor størrelse. Hvis vi nu tager den her for eksempel. Den er 1,5 jeg ved ikke, 30 cm. Det her værktøj ligger så under ben. Den er normalt ikke. Den er så alle de her firkanter eller trekanter inde her, de er 1,5. Og hvis du ændrer på trekanten på nogen måde, ændrer de sig til at være den samme størrelse alle steder. Hvis vi nu tager den her og gør sådan der, så er den 1,5 der. Så tager vi og hiver den her lidt væk, sådan der, og hiver den her lidt væk, så vi kan se, så er de alle sammen samme størrelse som 1, eller 11,08 og 11,08. Jeg synes, der er en til. Der og der. Så har vi den her, der, og den er også 11,08. De er alle sammen herinde, de er 11,8 af arealet. Så det er det.